Halvanden time, og så er man der. Danmarks mindste kommune. Her har man i hundredvis af år bygget bæredygtigt. Det er ålegræs. Det er jo en plante, den ligesom græs, bliver moden i løbet af efteråret og slipper sine rødder, og så driver i land. Tangtænkning er opfundet af Læsøs kvinder. En anden vej. Her findes for øvrigt også de største forekomster af jomfruhummer. Vi var jo det første sted, hvor man begyndte at få, eksportere det. Ja. Øen er også kendt for sit sydesalt. En produktion, der har eksisteret siden middelalderen. Nu med det moderne afkast, kurbad. Og så skal madpakken nydes. Vi skal med Jakob og Søren på udflugt til Læsø. Her på DK4. Kreatøren i dag.